igennem en halv lille klasse. Ja, det skal man. Så skal vi hygge os. God aften og rigtig hjertelig velkommen her til Radio Jazz mandagsunderholdning. I dag bestyret og tilrettelagt af Christian Rude Nielsen. Og i teknikken, og det er jeg mægtig glad for, at vores gode gamle tekniker gennem mange år er tilbage. Søren Trane, der skal lave lyd til os i aften. Og som jeg plejer at sige, tak til alle jer, der stiller ind på os i aften og vælger os. Til jer hjemme og jer ude i bilerne. Til fødselshjælperne i militærets PMV'er. De pansrede mandskabsvogne. Ja, jeg ved, at i forsvaret, der går FM-signalet godt ind. Så velkommen til jer også. Aftenens program handler om vinylplader. Ja. Ja, det gør. Det gør det. Og vi er her. I er her alle sammen. Vi skal i aften møde sangerinde Maria Montell. Hun er også kommet. Vi skal møde Joy Morgan, Leif Sylvester Petersen, og så en fjerde, som jeg har prøvet at ringe til i 14 dage, men som vi egentlig havde en aftale med, men så har altså, det ikke lykkedes mig. Men da I ikke ved, hvem der er, så skal jeg ikke ind på det. Men til gengæld har vi så besøg af to fra pladeselskab, og ikke bare det, I producerer jo simpelthen selve matricerne og alt det her. Og det handler om Michael og Henrik fra Nordsø Records. Velkommen til jer også. Ja, så senere, så skal vi lige en tur ind og høre lidt om, hvad der skal ske. De første jazzfestivalprogrammer er ved at gå ud i æteren, eller i på offentlighed, hvad hedder det, offentligt. Et af dem, det er mine. Det er, jeg har glæden af på femte år at lave jazzfest i Nyhavn, scenen nede på i Nyhavn. Jeg skal løfte sløret lidt af, hvem det er, vi hører i aften, eller hvem... Jeg skulle også komme lidt sent i gang. Hvem det er, vi skal høre i år? Michelle Birkballe, Daimi, Ken Lending, Creole Cats, Mads Mathias, Kansas City Stompers med en helt ny vokaltrio, Jesper Thilo. Og så er der nogen derude, der har sagt, jamen altså, ham Christian, han booker bare alle vennerne. Er det rigtigt? Det er det. Der vil jeg gerne sige i aften. Det kan vi godt lide. Jeg vil nemlig gerne sige i aften, svaret er ja. Og... Men der er mange grunde til det. Det er også fordi, det skal altså også være dem, der kan spille skeletterne ud af skabet, han har sagt. Ikke? Det er folk, der kan noget. Det skal vi høre om, og så kl. 23, der skifter jeg med min kollega Søren Damving, der præsenterer de nye plader. Så skal jeg lige, inden vi går i gang med det første indslag, der også lige sige, at den 8. marts, og det er på torsdag den 8. marts, er der premiere på den nye film om John Mogensen. Ole Bornedal står for den. Så længe jeg lever, hedder den, ja. Og det er Rasmus Bjerg, der skal spille hovedrollen i den, og jeg har læst, at han måtte tage 10 kilo på for at spille den rolle. Nu vil jeg nu der til at sige, at skulle han virkelig spille John Mogens, så skulle han også have drukket 3 liter sprut om dagen og røget 60 af dem uden filter. Men der gik forbundet altså ind, så sagde nej, det går altså ikke. Men til hans ære, ikke Rasmus' ære, jo også hans, men til John Mogensens ære, så skal vi lige starte med en, der en ellers ikke har noget med sagen at gøre. John Mogensen var jo værtshusfortolker, men han var også en god pianist og en fin arrangør. Så nu kommer der et nummer, vi ikke hører så tit. Han spiller South of the Border. God aften og velkommen. Hun er lyttet på Radio Jazz med Christian Rude Nielsen.
South of the Border, John Mogensen, Jørgen Gravengaards Orkester, 1965. Det ved jeg ikke, det tror jeg, det var. Slag på tæsken. Så. Undskyld. Jeg bliver pillet med nogle vinyler. Nu skal jeg sige velkommen til den første gæst i aften. Og sidste gang var jeg længe om at sige, hvad du hed. Det sad jeg lige at lytte på, men det siger jeg nu. Maria Montell, og velkommen til. Tak skal du have, Kirsten. Og det er ikke første gang, du er, men du er. Det handler om vinylplade. Ja. Jeg sad og så inde på en lille YouTube-video nogle børn, der skulle fortælle, hvad det der nu var. De fik en grammofon ind, og så skulle de fortælle, hvad det var. Og det er jo skønt at høre, hvad før. De havde jo ikke set sådan en før. Nej. Og så er der så en pige, der siger, jeg ved godt, hvad det er. Det er den, de bruger i Flintstone, bare med fugl på. Åh, er det rigtigt? Og, ja. Det er men Maria Montell og tillykke. Siger mine børn ikke jo. Nej. De har set sådan en derhjemme, ja. Det skulle være noget nyt og anderledes på vinyl denne gang. Altså, jeg vil sige, at jeg har lavet en vinylplade før. Ja. Det var så et remix af Dit og Die, faktisk, som kom ud i Europa. Men, du har også lavet en anden en. Ja. Jeg har også lavet en anden vinyl. Jo, det har jeg vel. Du har vel altid noget der i gemmerne. Jeg er helt sikker på Afrika. Det er også sandt, ja. Det er også. Ej, der er ovenikøbet skrevet under. Jeg har stadigvæk den samme håndskrift, kan jeg se, i min underskrift. Jamen, du har skrevet det under for 2 år siden. 10 år. Den er der stadigvæk. Ja, det er Helsingør fra Afrika. Det er rigtigt, ja. Det var faktisk min første menu. Det var det faktisk. Men jeg har også en anden menu, der hedder... har du også den? Nej. Der hedder Satser på dig, som jeg også lavede som single. Men sådan rigtig, altså vinyl-LP-ting, det har jeg jo lavet nu, kan man sige. Og den hedder Soy Maria. Mm. Og hvad er det nu, det betyder? Jamen, det betyder, at jeg er Maria på spansk, faktisk. Og altså, nu har jeg jo arbejdet en del i Spanien i mine unge år som natklubsangerinde, da jeg var 19 år og skulle prøve lykken. Og hang rundt på forskellige jazzklubber og sang. Derfra så har jeg jo så studeret spansk og kan godt lide Spanien og i det hele taget. Så... det ligger meget naturligt for mig, på en eller anden måde. Så der er nogle reminiscenser fra det der, du ligesom har taget med på den nye der? Ja, lige præcis. Ja. Og det er så ikke hele albumet, der er på spansk. Det er jo på dansk, men, men i hvert fald har jeg indspillet den på spansk. Ja, og du fortalte en historie til det nummer. Det kan vi måske lige få bagefter. Ja. Men er det ikke på tide at høre et lille stykke af den? Jo. Skal vi gøre det? Yes. Fra den nye plade med Maria Montell, Soy Maria. Soy María.
Soy Maria lød det her tekst og musik af dig. Ja, det kan man egentlig godt sige. Altså, jeg har arbejdet sammen med nogle musikere, som jeg har spillet med et stykke tid. Hannibal Gustafsson på guitar. Og vi har arbejdet sammen faktisk lige siden jeg var meget ung. Men det vil sige, at det er først her på de senere år, at vi er ligesom mødt hinanden igen. Men vi har spillet sammen før i tiden. En god, stabil partner på det, det kan man godt sige. Det arrangementer og sådan noget. Ja, ikke så... så meget Hannibal, men Carsten Skov, han er en meget dygtig producer og, og multi-instrumentalist, som spiller alle mulige instrumenter. Det er ham, der spiller det meste af det, vi hører det. Det er det faktisk. Han spiller både trommer og bas og vibrafon og det hele faktisk. På der lige gitaren, der spiller Hannibal, og jeg synger. Og den skal ud på flere sprog. Hørte jeg lige, da vi sagde. Ja, i hvert fald, så Maria er kommet ud på spansk og på engelsk og på dansk. Mm-hmm. Så hvorfor ikke, altså? Ja. Hvorfor, altså, vi er jo et meget lille land, så man kunne godt bare alligevel lave den på de andre sprog også. Mm. Jeg havde jo glæden af at være til stede, da du ude, sådan, da den havde sin første fødsel der, og også, det var på din egen fødselsdag også, ude på Sjære, som vi nu skal til at tale med lige om lidt. Mm. Hvor du så havde lavet sådan et helt setup der med lidt at spise og drikke, og så lidt musik fra den der, hvor det I spillede. Det kan godt lide. Ja, det var dejligt. Spise drikke. Det var musik. Mad og musik, men, det er dejligt. Men så lagde jeg mærke til, og det har jeg lagt mærke til også på det seneste, at du synger jo dejligt, og det er jo gode sange, men du tager mere eftertænksomhed ind i tingene. Det har jeg altid sat pris på, men du forstår meget og ligesom dedikerer tingene til noget, der du ligesom kan mærke, ikke? Mm-hmm. Jo. Der er nogle gode tekster på også. Det må, jamen, altså, det er jo, jeg tror selvfølgelig, det er jo, når man bliver ældre, så kommer der mere kød på hylderne. Ja. Det lyder ret grimt, det jeg lige sagde der. Men nej. I hvert fald, der kommer bare mere, der kommer jo mere til livet, og, og der er der ingen tvivl om, at jeg tror hele tiden, jeg har været sådan, men det er det der med at ligesom at sætte ord på det, og egentlig også bare to sige det sådan. Altså, jeg tror nærmest, at jeg holder jo nærmest, jeg taler lige så meget, som jeg synger til mine koncerter. Ja. Fordi at... men det er jo fordi, der er meget... Jeg får ikke lov at tale derhjemme, så derfor så må jeg kunne tale til koncerterne. Ja, for det er du lejlig ude på spiljobben der, det er der skal tales her. Ja. Det er sjovt nok, de to herrer der, de sidder bare og griner. Det er jo... Altså, jeg har jo lært number one, og Henrik at kende fra Nordsø. Altså, ikke for så lang tid siden, men vi har faktisk haft meget med hinanden at gøre, og jeg tror egentlig, de kender mig ret godt allerede på meget kort tid. Ja, du danser rigtig godt. Vi var jo alle sammen, vi havde jo mulighed for at se, hvordan hele den her proces foregik, altså når man presser sådan en plade. Og jeg fik jo en med mange farver på, og som vores tekniker lige siger derude, det er ikke en, man skal spille, hvis man har tømmermænd. Der ligger alle mulige farver i der, så det... Men ellers så er den jo så... Og det er noget med, den er lige har... Den er vist lige på vej på gaden nu, er det ikke sådan, der? Den 23. marts, der er den ligesom officielt ude. Ja. Men også er der som, nogen, der siger? Ja. Men også som elektroniske filer og sådan noget. Ja, lige præcis. Ja. Det er sådan, det hele, det er meget timet i sådan, som man nu skal gøre det. Der er noget mærkeligt ved pladen, og det skal jeg komme ind på efter det næste nummer. Okay. Men vi skal lige høre en til fra pladen, eller et nummer mere fra Soy Maria. Ja. Jamen, det er et nummer, det er nummer 3 på side A, for eksempel. Ja, hvis man har den derhjemme, så kan man jo spille med. Man kan købe den jo. Ja, det kan man. Det er en sang, som jeg faktisk har, som jeg har kaldt den egentlig, den hedder...
Den hedder, hvad? Ja, Godmorgen Lille Sol. Godmorgen, Lille Sol. Mm-hmm. Ja. Og det er flot, hvis man ikke selv kan huske sine egne titler. Men i hvert fald så er det en sang, som jeg har skrevet til en rigtig god veninde, jeg har. Ja. Som, virkelig sød pige. Ja, en virkelig sød pige, som jeg har været veninde med i 35 år. Altså, vi mødte hinanden, da vi var 14 år. Og... man finder ud af det der med, når man har været sammen med nogle mennesker så længe, altså man har haft måske en del kærester undervejs, men den veninde, hun bliver ved med at være der, så har man jo, man er jo vidne til hinandens liv. Yeah. Og det betyder rigtig meget at have gode, rigtig gode venner. Og kærester kan komme og gå, eller mænd kan komme og gå. Ja, men de er altid med til koncerterne, altså. Ja. De er med alle sammen næsten den dag. Alle ekskæresterne, de står dernede. De fik der en hilsen fra scenen alle sammen. Ja, det er også rigtigt nok. Ja, lige præcis. Ja. Men i hvert fald, så jeg har faktisk skrevet en form for veninde kærlighedssang til min gode veninde, som faktisk lige i øjeblikket går igennem en lille hård tur med kemo. Men hun skal nok blive rask. Ja. Ingen tvivl om det. Men, og det er jo også hende, der står for det grafiske på pladen. Altså i øvrigt er det hun er min wingman igennem hele mit liv, og på alle mulige planer. Hun har lavet min hjemmeside, hun har lavet alt grafisk, hun har lavet vinylpladen, alt. Vi er meget et med hinanden, også med det hele, kan man sige. Så det, jeg føler mig meget privilegeret på den måde. Så jeg synes alle sammen, vi skal ønske god bedring og det hele. Ja, i allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad her fra os til Le med nummeret Godmorgen Lille Sol.
Vi befinder os i jazzens yderpunkter, men grænselandet, men i hvert fald så aftens første gæst, kan jo lidt forskelligt. Også på jazzscenen har vi set, og nu gælder der altså den her nye LP, Soy Maria, og der fik vi yderligere et spor. Hvis man nu sidder derhjemme og har grammofon, og måske har en af de bedre af slagsen, så kan man jo også køre pladen bagfra. Og det er ikke noget, jeg normalt gør, men det gjorde jeg, og jeg spillede faktisk en lille bid bagfra, og der blev jeg sgu noget chokeret, fordi man har jo hørt så meget om, at der kan ligge ting, så det får vi lige, så skal du høre, hvad der skete, da jeg skulle spille den forleden dag. Du havde perlestrikket under bukser på. Hvad? Ja, altså, det havde jeg sgu ikke ventet. Gik det galt i pressen? Perlestrikket under bukser. Lige, jeg tror lige, vi skal bede tænke op og høre den igen, fordi det kan jo ikke være... Her lyttede vi så til Mathias Heise og hans folk på en udgivelse, som I også står for. Maria, hvordan er det så at samarbejde med sådan et par fyre der? Hvad er det for en stemning, der er ude på Nordsøg Records? Jamen altså, det er... altså, da jeg kom ud første gang, så tænkte jeg, at det her, det er simpelthen løgn. Nu står jeg midt i sådan en hvor de står og laver vinyler. Det vil sige, det er sådan helt... det føles som sådan en gave... butik på en eller anden måde, og alle de der og en bolcheforretning og alt muligt med alle de der farvede vinyler og ja. Altså man bliver helt sådan grebet også fordi at den musik, den bliver som sagt enormt vigtig på en eller anden måde, når den kommer ned på en vinyl. Hvor i dag der er bare sådan nogle tracks, man sender over WeTransfer. Altså har du selv i nyere tid spillet vinylplader derhjemme? Eller jeg hvordan? Har du, okay, det okay. Prøver ja. Hjemme i min stue, ja, ja. Afrikastuen. Der er der kun vinylplader, ja. Og det er der, vi holder fest. Ja. Og det er, der er altid en dagen efter, der er et stort arbejde i at lægge dem i kommer bagefter. Ja. Ikke? Men jeg har faktisk lige besøgt Henrik for nylig, og ja. Vi nåede også at flunge vinyler ud af hans vinylsamling. Men ja. I hvert fald, der er en rigtig god stemning, og jeg vil sige, at jeg blev sådan... jeg blev sådan ret meget grebet af hele stemningen og derude, og det der, man står, der dufter lidt af vinylpres. Og, og så har de jo en scene derude, som jeg også brugte, da jeg var færdig med at lave pladen. Så kunne jeg så spille pladen også på scenen, og det var, ja, jeg vil sige, at rigtig god stemning. Og så kom der lige, og så stod Frans Rifbjerg der lige pludselig, som jeg har spillet med i gamle dage, ikke? Altså, det er ligesom sådan en gammel... Ja. Ligesom, jeg har sådan ligesom Motown i gamle dage, hvor at musikeren kommer og vaderne ind og sådan noget der. Ja. Og, hey, jeg skal have presse min... Ja, det er vigtigt, det er min tekster, det hele skal se ud. Og, altså, det er på en måde old school, men ved I hvad? Det er det, man har behov for. Fantastisk kultur, som vi skal værne om, ikke? Det tænker jeg. Hvordan fremstiller man sådan en vinylplade? Lad mig nu lige høre, fordi det er jo ikke bare lige, og det er det jo, men hvordan foregår det egentlig? Jamen, vi har jo taget en lidt ting med. Nummer 1, han kommer ind her og kan flå lidt ned af bordet. Men det hele starter faktisk med, at vi får jo en fil fra kunstneren af.
typiske musikfil. Det, ja. Hvor så, musikken er ligger hvor, på. Hvor den ligger ned og mastereret til menuen, og de har haft et studie til at hjælpe med det, og ja. Få det, lavet en god master til det. Og så den uploader vi så til et skærestudie, som vi har allieret os med nede i Tyskland, nede ved Køln. Det er en gut på midt i 60'erne, som har scoret for EMI og alle de store pladeselskaber i Køln i tidernes morgen. Så ja. Det er en virkelig, virkelig erfaren herre. Ja. Og det viser sig også ved, at det, han laver, er rigtig godt. Og, ja. Og han er ikke den billigste i Europa, men han er klart i toppen af skæremester, der kan skære på metalplader, som vi bruger, Direct Metal Mastering, ja. Som er sådan en korbelagt metalplade, som ligger her foran os. Den er så kan jo spilles, så det er jo egentlig ligesom en LP. Den, det er bare en omvendt pick-up, der skærer rillen. Det, ja, det er faktisk en almindelig, den her. Ja, den her, den kan skæres af slud og spilles som ja. En almindelig plade. Ja. Men hælder man vinyl ud over den, og vender den om, så får man rille, der går opad. Så ja. Vi skal vente den mekaniske proces. Og til det kan jeg sige, der, ja. At her ligger der altså to master udført i metal, som man altså trykker. De den her, det er så selve trykformen. Den, ja. Den kommer, det er negativ, som okay, er egentlig kommet. Okay, det er der. Ja, så den så? Kom ned i et bad her, og så kører ja. Rundt den ned en times tid, eller 70 minutter, og så kan man hive den af. Ja. Og så kan du også mærke, hvis du føler på den, der peger rillen opad her. Ja. Og så kan vi få den tilbage ned i menuen. Ja. Så den der kan spilles. Hvis nu man skal lave en juleplade, så lave ud af gran. Vi har fået lidt forskellige forespørgseler om, ikke vi kunne bruge pot og sådan nogle ting ja. Ned i vinylen. Okay. Og så har vi sagt til det, ja, men så må I selv skaffe potten. Ja. Og så kan man så tilsætte forskellige ting for at få den farve, man gerne vil have. Ja. Det er lidt i stil med, når man køber en software, altså i Tivoli. Ja. Altså med de her forskellige slags drøs. Det var det første, jeg tænkte ja. På, da jeg så alt det der. Jeg tænkte, ja, nej, skal vi også have is? Det var da dejligt, tænkte jeg. Vi har en pose altså, med her, ja, og det er faktisk en blanding, som ja. Er helt unik for den seneste ting, vi har presset ud hos os. Det er Emil Devals. Plader Gunnar, hvad nu han hedder? Junggren, ja. Tror jeg, hvis nok det er. Okay. En herlig plade med noget, jeg kalder Gustav. For... Gustav. Gustav Lundgren. Ja, det er rigtigt. Undskyld. Ja. En herlig plade med noget, jeg kalder for Neo Trip Hop, og den gik den gode Emil Levar med på. Det her er en specialfarvet vinyl, han har fået i såkaldt hudfarvet vinyl. En grundfarve, der er lidt grå i det, og så har vi blandet lidt lyserød korn i, og det ender ud med at give en noget, der ligner ja. I hvert fald, hvad var han sagde, kaukasisk hudfarve, fordi hudfarve kan jo være lidt med lige lidt forskellige ja. Begreber. Og så ud i den anden ende, yes. så kommer så et antal plader, alt efter bestillings, altså ordrens størrelse, ja. Som så distribueres gennem de kilder, man nu har til I. I har ikke noget med distribution at gøre, ikke? Normalt ikke. Nej. Vi kan hjælpe en lille smule med det, hvis ja. Man ikke er tilknyttet et pladeselskab, ja. Eller noget, enten så har vi nogle gode kontakter, vi kan også hjælpe lidt med noget hjemmeside og website til at sælge på os. Men ja. Ellers så foregår det via de kanaler, de nogle gange kommer med. Men, ja. Men der er jo kunstnere, som også Maria er der. Altså, jeg kom jo ligesom sådan, nå ja, nu, den her skulle jeg ligesom gå med selv. Og så hjalp jeg mig lige med noget rillbar, som, ja. Som, ja. Som også har eksisteret et stykke tid, faktisk. Mm-hmm. Og, ja. Som, ja, en god distribution. Ja, Nørrebro. Så forsøgte jeg, fedt, det var sgu da fedt, det skal jeg da prøve. Han er inde i alt det, og så prøver vi den, og... og så kan jeg jo så, når jeg tager ud og spiller, så kan jeg også sælge nogle plader og sådan nogle ting, som hvor folk sætter pris på det. Jeg var i Dublin for nylig, og der var jeg inde i sådan en HMV, jeg talte med HMV før, det var mig, der sagde det. Sådan en HMV-shop der, i to etager, fyldt med vinylplader. Kun CD'erne, det var sådan noget, der lå og flød nede bagved til 7 euro, ikke? Ej, okay. Men alt på vinyl, det var fantastisk at se. Dejligt, ja. Så det kører altså derude omkring. Ja, vi skal lige have danskerne lidt med. Men der er jo, der bliver lidt sure også, ikke? Det der med... Kan du ikke bare sende en CD? Ja, ja. Skal du sende? Jeg har ikke nogen pladespiller. Jamen, så må du skaffe dig en. Men det er jo så det næste, jeg vil spørge om. Fordi ja. er man ikke stadig nødt til at have et lille antal CD'er eller sådan noget til radiodistribution og til hurtigt salg og noget? Fordi der er jo mange mennesker, der ikke har en gramofon, skal vi sige. Der er jo helt Tyskland også. Og USA, det er kæmpe stadigvæk der. Ja. Og vi får faktisk forespørgsel om kombiudgivelser, altså vinyl plus CD. Ja. Det gør vi. Jamen, det gør vi faktisk. Og, og jeg kan sgu godt lide CD. Det skal på ingen måde, på ingen måde er vi heldige der. Henrik har også masser af CD'er. Ja. Det er bare et andet produkt, kan man sige. Vinylen er lidt mere sexy og lidt mere holdbar måske også. Ja. Og,
Det er lidt sjovere at have. Og coveret, altså, coveret er bare langt federe end den der plastikkasse, der kommer ud. Der er en femtedel eller en sjettedel af et vinylcover. Ikke? Altså, ja, du kan virkelig få noget ud af grafikken også af midt i et album, der er galt for det. Det er meget rigtigt at få lavet et ordentligt omslag, fordi det kan man jo ikke. Det er lige præcis det med coveret. Altså, det er et lille, man kan lave sit eget lille kunstværk, kan man sige. Ja. Og det gør kunstnerne også som absolut. Det bliver nogle store ressourcer på, synes jeg, ved vores, mange af de udgivelser, vi har lavet, at de har kunstnere med indover og kommer også ud til os, og vi får også designerne ud og besøge os, fordi der skal lige vide lidt om farver, og så vil de gerne have et label, der passer til en vinylfarve eller et eller andet. Så der har vi en stor dialog, hvor de så er ude og besøge os. Og det er klart, det skal hænge sammen. Ja. Mm. En af de kunstnere, en trommeslager, som også har besøgt jer og fået en plade ud hos jer, det er Frans Rifbjerg. Trifbjerg, som der er nogen, der kalder ham. Frans Rifbjerg. En herlig gut. Han er skønt. Meget, meget, meget et godt menneske og god ven af familien. Hans egen, altså. Og han har lavet en plade, som vi nu skal spille af, som altså også er trygt hos jer. Og så kan vi da benytte lejligheden til at sige, hvis man sidder derude som musiker og sanger og kunstner i det hele taget, og så kan man, hvad gør man? Man ringer til jer og spørger, kan I give mig et tilbud på det her? Kan det gøre, så kom ud forbi til en kop kaffe, og sidst på eftermiddag, så er det måske et glas vin eller en øl, men ellers så ser vi, hvor det er henne, og så snakker vi om det. Ude i den nye del af Østerbro, man er ved at få gang i derude. Ja, det er det godt. 21.50 området. På det yderste af Nordhavn. Ja, korrekt. Det yderste af Nordhavn. Ja. Nu kommer Frans Rifbjerg med, hvad spiller han? Et godt nummer. Jeg kan ikke lige huske titlen på det. Frans Rifbjerg spiller i hvert fald trommer. Hun nedlysner det på Radio Jazz. Thank you.
Du lytter til Radio Jazz. Mit navn er Christian Rode Nielsen. I teknikken sidder Søren Trane. Vi er i gang med nyt om jazzscenen, som vi nu har lavet på 30. år. Vi har lige siddet og talt om det. Det er da de mest ældste programmer i æteren overhovedet. Tusind tak. Så længe har jeg nu ikke været med. Og så skal jeg lige sige, at om lidt, så skal vi møde en sangerinde, der hedder Joy Morgan. Og enten er Leif Sylvester Petersen med, eller også så har jeg ham på et indslag her. Det ved jeg ikke endnu. Det kommer an på så meget, og vi kan ikke komme i kontakt med nogen, fordi telefonerne er nede. Det er det faktisk. Ja. Hele dagen. Men hvad der derimod, jeg er ikke nede, når jeg er fortæller en nede, fordi... vi er oppe. Ja, vi er oppe. Maria Montels plade skal vi lige vende tilbage til for en slutbemærkning her. Sindssygt god. Den er god. Skarp den derude. Og smuk. Ja, og smuk. Smuk blade. Smuk og god. Den hedder Soy Maria, og udgiverne har vi også mødt i aften. Det er Henrik, og det er Michael fra Nordsø Records. Altså, ja, altså, den er trygt hos Nordsø. Ja, det var det. Og faktisk, men faktisk, egentlig ville jeg gerne have, at de skulle udgive den. Ja. Fordi det er jo nogle rigtig gode mennesker, ikke?
Og et rigtig fedt sted i øvrigt, Nordsjø Records. Tak. Mm. Tak, tak. Og det ligger i vores baghave. Man skal køre sådan højre, venstre, højre, venstre, højre, så venstre. Ja, jeg har været der. Har været der, og det er et godt sted. Det er mægtigt, mægtigt hyggeligt og et dejligt sted. Tak. Man kan se, hvordan det foregår simpelthen. Man ser maskinerne. Ja. Jeg er mægtigt glad for det. Jeg tager ud og holder foredrag ude omkring på aftenskoler og biblioteker og kulturhus. Omkring grammofon er vinylpladens historie. Jeg skal igen her til foråret. Ja. Så jeg har jo sat mig ind i de der ting og viser videoer og gør ved, så jeg synes, det er spændende. Du må lave studietur ud til os med den. Ja, jeg synes, det er velkommen. Ja, det kan du det er spændende. Der er også nogen, der ligger og roder med kassettebånd, men det ved jeg ikke, hvor meget det er. Men jeg ved, at der er hørt noget om det. Det er sgu også ret sejt. Ja, ja. Ja, jeg har stadigvæk min kassettebånd. Og båndoptaget. Ja. Så... Og så blyanten er jo det. Det er fantastiske værk. Men det gælder altså en plade, der hedder Soy Maria, og den er med Maria Montel, som har været her i en lille times tid. Og vi skal måske lige gentage, ja, det er Hannibal Gustafsson, som du tit ses med derude. Ja. Og det er Carsten Skov, der laver mange af arrangementerne her. Ja. Og så har du også sparring på fra en gammel kæreste. Nemlig Morten Remer. En af dem i hvert fald. Ja. Og, altså en af dem, der spillede musik. Ja. Jo. Ham spurgte jeg. Han var der i hvert fald med på det første job, jeg så med dig. Ja. Det kan vi jo lige... Det har jeg siger hver gang. Jeg gider ikke at sige det mere. Men det i Viften i Rødovre i lidt for nogle år siden, der så jeg først, og der havde du ham med og spillede i. Ja. Så det er jo dejligt, at han er med her. Det nummer, vi skal lytte til. Vil du sige noget om det nummer? Jamen, det er en sang, som hedder En ny dag, som handler lidt om at vælge hinanden igen og igen, når man har været sammen måske i en del år, og efter en god fest og sådan noget, så kan man godt få en genforelskelse på en eller anden måde. Så det her, det handler bare om, at det er en ny dag. Lad os lige vælge hinanden igen og igen. Mm. Var det ikke noget med sølvbryllup derovre? Oh, jo. Hos Namboren. Er du med? Du genvælger igen og igen. Yeah. Ja. Ja. Men, er du ude at komme i sølvbryllupsalderen? Yes. Ja. Det er inden for få måneder, det er afsløret. Det er inden for få måneder, så er sølvbryllup. Det er meget snart sommer. Nej, det er nu fint nok. Så kan man bare se. Mm. Ja. Men det er alt muligt. Det handler om bare, det er en ny dag. Og er der nogle aktuelle jobs i farvandet? Der er vist noget med nede i min baghave et eller andet sted derude af på Vestegnen, skal du spille. Ja. I ude hos i Kulturhuset i Ishøj der. Ja, lige præcis. Ja, og det er Vandensbæk, det er lige nede bagved. Ja, men der er, jeg har jo en hjemmeside, så man kan gå ind og kigge, hvor jeg spiller. Og der er fuld gang i bookningen her, og jeg har fået ny booker på og sådan noget, så dem har jeg stor tiltro til, kan lave nogle jobs, og så håber jeg selvfølgelig, at nu skal jeg ud, og da pladen kom ud her den 23. skal jeg lidt ud og vise flaget, og hvad det er for noget, og jeg har fået ret god kritik af pladen, så... Ja. 6 stjerner. Ja, bum, bum. En i ekstrabladet, en i BT. Ej, det der har jeg ikke været endnu. Men i hvert fald så kommer den her. Den 23. Den var fandme sjov, den Christian. Ja, men folk, de skal lige have lov på udfældet, så ikke? Ja. Men i hvert fald så... Her er den der med sælgeren, der kommer hjem til sin chef og siger, sælgeren, nå, fik du nogen ordre i dag? Ja, jeg fik 2. Den ene, det var skrid, den anden, den var bi ude. Ja. Ej, men i hvert fald, så kan man i hvert fald se mine jobs på min hjemmeside. Det vil vi gøre. Så, ja. Og så vil vi ønske dig god vind med den der i sejlene. Du står der, ikke? Du kommer, ikke? Jo, men som jeg siger, nu er det næsten pinligt. Der er kun én ting, og det er at dukke op. Det er så godt. Be there. Jeg har haft stor, stor glæde, både i livets op- og nedgange, at møde Maria og hendes gode musik. Altid. Jeg har kendt nogle fantastiske sangerinder, som ikke er... Nogle er der ikke mere, og nogle har næsten været som forældre for mig. De er der ikke mere. Dem savner jeg. Men der er nye og halvnye og andre. Så jeg bliver sgu så glad, når jeg ser noget, jeg sådan kender igen. Og det er det, der betyder noget. Mm. Og så har Maria den der lidt underspillede tilgang til det, som jeg sætter så stor pris på. Kan ikke lide, når det sådan hænger og flagrer det. Ah! Så er det noget galt med produktet, synes jeg altid. Cool. Er det ikke rigtigt? Maria er sgu ret cool. Ret cool, det må vi sige. Ja.
Det er cool, og om lidt så skal vi i gang med en af de andre gamle legender, som jeg har så stor glæde af at kende. Det er Leif Sylvester Petersen. Yes. Han har også lavet en vinylplade. Han laver faktisk plader i fuld fart. Han lavede en sidste år, den var han herinde med, og den hed Amar, og han har stadig den der jargon der med sjoveren, du ved, og alt det der. Nu har han lavet en ny plade, der hedder ikke Born to Run som Springsteens, men Født til at dø. Altså han burde jo have en vinyl. Ja, men den er, det er den skam også. Den er på vinyl. Ja, den er på vinyl. Men jeg fik den her, og jeg har... Han er jo kunstner, ikke? Ja, og der er nemlig også kommet den dejlige CD. Med alle de der fantastiske ting. Og man bliver i så godt humør, når man hører de ting her. Den har jeg på vinyl, den her. Clausen og Petersen, vi lytter til Leif Sylvester om et øjeblik, og så kommer en af hans korpiger, som også spiller selv. Hun hedder Joy Morgan. Joy, skal jeg score for åben mikrofon? Hun har... Fraskilt to dejlige børn. Ja, så er det klart. Rhythm and Blues har hun også i sig. Okay. Først skal vi høre, vi skal høre den her. Vi skal tilbage til hende der. Maria Montel. Og så vil jeg sige... Som ikke er single. Og så vil jeg sige tak, fordi I kom alle sammen. Har det været hyggeligt? Pas på, det er glat derude. Ja, vi skal nok. Det siger jeg også lige til jer, der kører derude. Pas på, det er glat. Tak, fordi du vil se os. Ja, det har været hyggeligt. Det var... Henrik Krog, det var Michael. Jeg har glemt efternavnet. Hjort. Var det omvendt? Nej, det var ikke noget. Jo, det var. Nej, det er Michael. Michael Hjort og Henrik Krog. Ja, det er nemlig rigtigt. Og Dan. Alias number one. Hvorfor hedder du det? Jamen, du hedder number one. Det er det mit branchenavn gennem mange år, fordi jeg var dansk flødes første fan. Hvad for noget? Jeg var Dansk Flødes første fan. Dansk Fløde, det er et artrockband, som opstod i 2004. Det er ikke så meget med jazz at gøre. Jeg troede, det var noget med Arla. Vi er faktisk spillet ind på Jazzhus Montmartre her for nylig. Her er to udsolgte koncerter, så lidt jazz er der dag. Og så skal jeg vinyl for dem og sådan nogle ting. Ja, det vil jeg da lige på falderæbet spørge om, det er, I tager også ud live og indspiller. Ja, det er sgu nok mere... Nej, vi skal ud og skære en plade. Ja, det er faktisk et dansk fløderegi og live on vinyl. Det er lidt andet business end Nordsø, kan man sige. Det er nogen andet job. Ja, det er mit andet job. Jeg har passion. En ny dag. Ja. Maria Montel, tusind tak, fordi du var med os i aften. Det var så okay. Jeg tror, at den med underbukserne kom tilbage, da vi kørte den i en... Det er analogt. Ja. Den hedder Ny Dag. Det er det samme, Maria, da vi havde promotion-video ude hos os. Nej, vi skubbede til den. Skal vi se, om vi har fået noget i den rigtige hastighed på 33 i den tredje del? See you.